Hvorfor vil jeg gerne høre klokken? For det første, så har jeg jo aldrig hørt klokken så tæt på. Og for det andet, så kalder den jo nissen frem. Og så kan det jo være, at jeg også kunne se ham. Er det nødvendigt at drille far lige nu? Det gør simpelthen ikke noget. De svigter mig alle sammen. Menigheden svigter. Mine døtre svigter. Og studenterne svigter. Studenterne? Ja, Frederik og Christoffer. Jeg fik brev fra Christoffer i går. De kommer ikke til jul. Jamen, hvorfor ikke? Ja, hvad ved jeg? Christoffer skriver noget om, at de skal bruge ferien til at læse i. Ja. Det finder jeg mig ikke i. De sagde begge to i sommer, at de ville komme til jul. Gjorde de ikke også? Jo, og Christoffer lovede, at han ville tale i kirken en af juledagene. Vejen går til Nødebo, op til pastor Flinker. Han er, skal man tro de to, dannet, klog og sikker. Men husk på, hvad vi har sagt. Ja, vær lidt dannet, vis lidt takt. Vær på vagt. Åndemagt. Vis lidt takt. Nu er det sagt. I det er forfald.